Det virker fuldstændig unødvendigt, det der. Nej. Det går alt for stærkt. Hej. Hej. Velkommen til. Jo, tak. Emil kommer jo flyvende ned af den der rappellevæg der, og jeg tænker... Det er ikke det her, vi skal, men? Nej, bare roligt. I skal kun derop på den bane, der er derom. Op under taget. Det kommer ikke til at ske. Og Telle, det gør det. Vores to vågehalse skal nemlig dyste på tempo, udholdenhed og balance på verdens højeste indendørs high-roping-bane, Urban Ranger Camp. Først edderkoppenettet, dernæst en vandret rebstige, og til sidst skal de gå på line, mens de støtter sig til en bevægelig trapez. Hver forhindring er 14 meter lang, og det gælder ganske enkelt om at komme fra den ene ende til den anden. Det giver et point at være hurtigst gennem en forhindring, så man skal have 2 point for at blive den samlede vinder af duellen. Hvem vinder? Bliver det A, 198 cm høje Hjalte, der har en biceps omkreds på 32 cm og en vægt på 72 kg? Eller bliver det B, Tjelle, der er 1,68 m høj, har en biceps omkreds på 34 cm og vejer 77 kg? Altså det her, det er jo stort set bare Spidermans arbejde på en helt grå og almindelig tirsdag formiddag. Han vil klare det her på 7-8 sekunder. Lad os se, hvordan Hjalte kommer i gang med de her lange arme og ben. Det må næsten være en fordel nu, hvor der er så mange steder at sætte dem ned i og holde fast i. Jeg synes egentlig også, at han er kommet ganske, ganske fornuftigt fra start her. Det ligner næsten, at han også tør at kigge ned. Ja, det er godt, og nyde udsigten de 50 meter ned til gulvet. Men først og fremmest skal han selvfølgelig vide, hvor langt der er over til slutningen på den her bane. Og der er ikke særlig langt. Der er han inde. 43 sekunder. Ej, det tror jeg faktisk er en ganske glimrende tid. Min ben kommer så meget til at ryge igennem det der. Ej, jeg kommer til at ryge igennem det der. Så er det altså Tjelles tur. Jeg synes allerede nu, man kan se lidt mere forsigtighed. Så har i hvert fald ikke så lange skridt. Det har ikke kun noget at gøre med det kortere ben. Den kortere rækkevidde. Har altså også noget at gøre med, hvor godt tilpas man føler sig på den her bane. Prøv at se. Det er sådan lidt mere armgang. Det er sådan lidt mere, jeg bruger kræfterne, i stedet for at lade banen arbejde med mig. 43 sekunder til Hjalte. De er så småt ved at være gået. Og der er det en kendsgerning, at han er langsommere, og så lad os bare springe resten af pinslerne over, og så komme ind til den beskedne tid. 1-0-2. Sejr i første runde, endda en klar en til Hjalte over Tjelle. Jeg er en rigtig Peter Edderkoppe. Ja, det er fint, du. Ja, men så kom regnen senere og skyllede Peter væk. Spørgsmålet er, om den vandrette rebstige kan gøre det samme. Men først skal vi se taberen af første runde. Tjelle kom ud på den her 14 meter lange bane. Og det her, det er altså med noget mere overbevisning, end vi så i første disciplin. Som om han tænker, hvad er den bedste måde at gøre det på? Det er at få det hurtigt overstået. Han er jo nærmest i mål nu. Det er jo en spurt, det her. Det er fremragende 17 sekunder. Det er jo næsten en meter i sekundet. Det kan han jo knap nok gå på landjorden. Og hvis man husker tilbage på deres øvebane på den her lille planke 7 meter over jorden, så synes jeg altså, at Hjalte så meget vakkelvoren ud. Det tror jeg også godt, han kan komme til at gøre her. Ej, det ser faktisk fint nok ud, men det går alt. For langsomt, og så træder han igen. Nej. Og nu er det hele jo allerede afgjort. De 17 sekunder er gået for længst. Egentlig ikke så dårligt, men er stadigvæk 12 sekunder efter og udlignet i den interne konkurrence. Så gælder det linedans. Tungen lige i munden. Øjnene stift fokuseret fremad. Og jeg synes faktisk, at det er noget, der fortjener ros, det her. Prøv lige at se. Jeg har set mange dueller med Hjalte og Tjelle. Jeg har aldrig set Tjelle så fokuseret som her. Det så elegant ud i starten. Det gør det altså ikke længere. 3 små skridt, så er du der. Det er det sidste her. Åh, nej. Det går langsomt. Det må vi bare. Og det var vist nærmere 4 eller 5 skridt, han skulle tage med de små skridt, han bruger her. Men her er han i mål. 1-0-5. Det endte altså med at tage rigtig lang tid for de sidste få meter. Så ved Hjalte alt om, hvad han skal. Han skal nemlig slå 1-0-5. Og heller ikke han vil vinde nogen form for elegancekonkurrence. Det her, det er jo nærmere armgang næsten, end det er linedans. Nu kommer de sidste meter, som Tjelle havde så store problemer med. Det har Hjalte slet ikke. Han kommer i mål her og samlet sejr til Hjalte på 2-1. Sådan.